Friluftsråd er en organisation, der understøtter friluftsliv i Danmark i ude i naturen. Det gør vi blandt andet ved at støtte sådan noget som faciliteter. Faciliteter kan være meget afgørende for, om flere mennesker kommer mere ud i naturen. Sådan noget som et madpakkehus, eller et fugletårn, eller noget udstyr til at undersøge naturen, eller en bro over et sumpet område. Det ved vi kan være ret afgørende for at forbedre mulighederne for, at man kan bruge naturen aktivt. Man kan modtage støtte ved at søge tilskud hos Friluftsrådet. Vi har det, der hedder udlodningsmidler. Det er tidligere kendt som tips- og lottomidler. Og der kan man søge til lokale projekter for eksempel. Ofte er det jo lokale borgere eller beboere og foreninger, der kender et områdes potentiale rigtig godt og får en god idé. Og så kan de støtte her hos os i Friluftsrådet til at realisere det projekt. Vi lavede pandebrød, og nu er jeg i gang med og steg æble. Alle kan jo faktisk søge, og man søger elektronisk via vores hjemmeside. Og når vi modtager en ansøgning, så kigger vi på, om projektet er almennyttigt, det vil sige, kommer så mange mennesker til gode som muligt. Og så er det også virkelig vigtigt, at det handler om at være aktiv i det fri, og at man kommer nærmere naturen. Det skal også være nyt for ansøgere. Og så kigger vi også meget på, om projektet involverer lokale frivillige kræfter, som har engagement i projektet. Men alle ansøgninger bliver vurderet individuelt.